spiller af Bettina i sin Mustang. Livslykke. Det klæder mig helt vildt. Ja, det gør den. Prøv at se. Jeg bytter bare jakke, der er ingen problem. Nej, jeg synes også, du skal have en hvid jakke, så for lyserød. Det dufter en Mustang. Gør du det? Ja. Har du set mig lykkelig eller Ebba? Nej, det har jeg ikke. Ja. Ej, jeg kan godt se det. Den mand, der køber sådan en til mig, han bliver lykkelig. Det kan jeg godt sige. Jeg er aldrig hjemme. Hvor længe skal du sidde der? Og lukker den. Desværre 3 kvarter endnu. Så har jeg ikke stået på ham. Nej, nej. Han har gudskelov ikke glemt nøglerne i den, så er jeg smut. Han passer lige til min vægt. Nej. Ja, med Lunds blik. Jo, Bettina, du vinder snart lov. Hvad siger du?